jeg har tænkt lidt over det her med, at i forhold til, hvad jeg har prøvet at lave skuespil indtil nu, så er det her noget helt fuldstændig andet. Og jeg tror, det kommer til at udvikle mig som skuespiller. Og så har jeg tænkt lidt over det der med, at jeg skulle improvisere meget, fordi det frygter jeg ret meget lige nu. Jo tættere vi sådan kommer på og skulle i gang med at filme, så frygter jeg ret meget at skulle improvisere, fordi altså, hvad hvis nu jeg lige pludselig bare ikke har nogen idéer? Altså, hvad hvis nu jeg lige pludselig ikke ved, hvad jeg skal sige, eller går i stå, eller et eller andet, når jeg ikke... Altså, jeg har jo kun prøvet det der med, at man har de her linjer, man skal sige, og man skal helst sige det på den samme måde hver gang, og altså meget præcist, og man kan ikke bare lige lave noget om. Og her, der er det jo, det kan jo også godt, jeg tror også, det bliver mega fedt det der med, at jeg bare kan gøre, hvad jeg vil i et omfang, ikke? Men samtidig tror jeg også, det bliver en kæmpe udfordring, fordi at det handler om, at jeg er meget mere, jeg skal give meget mere af mig selv, og vise meget mere sådan, hvad jeg tænker, og hvad jeg sådan vil, og sådan noget. Og det bliver jo mega fedt og sådan noget, men jeg tror også bare, det bliver hårdt og svært. Og ja, man kan sige sådan, i forhold til, hvad jeg har prøvet før, så har det været mere sådan, der vidste jeg jo slet ikke, hvad jeg gik ind til, fordi jeg ikke havde prøvet at lave film før, men nu har jeg ligesom prøvet at være med i en spillefilm før, så jeg ved ligesom, hvad det går ud på, og hvordan man skal... Altså, jeg er i hvert fald lidt mere erfaren, end jeg var før. Og det kan jo også både hjælpe mig og hæmme mig. Altså, jeg ved det ikke. Men lige meget, så glæder jeg mig rigtig meget, og jeg glæder mig til at blive udfordret. Og til at møde nogle nye skuespillere, og prøve at spille over for nogen, som jeg ikke har prøvet at spille over for før. Og